Hvordan tror du, det var at tabe 9 mål i en finale foran? Jeg ved ikke, hvor mange mennesker, der har set kampen. Det er jo ikke den fedeste fornemmelse at have at rende rundt i Danmark efter, og man altså nærmest paranoid, at man bare render rundt og tænker, hold kæft, man alle sammen, de må da grine af, mand. Man er da det største fjols, at man ikke kan gøre det bedre. Men sådan er det nu engang. Sket er sket, det kan man ikke gøre ved. Man kan prøve at gøre det bedre i fremtiden. Mikkel lige bagved, der ikke rigtig gerne vil have en autograf. Det er ikke en nem situation at være i som spiller, når han har hele nationen på sine skuldre. Jeg har ikke vundet Champions League. VM, der kommer op nu her, er også et kæmpe mål. Og OL selvfølgelig. Så at vinde det hele, det er jo det, alle sportsudøvere de drømmer om. Og man kan sige, at jeg har lang vej nu. Så der er masser at kæmpe for. Kom, det er stærkt det der. Bliv ved. 10 sekunder væk. Bliv ved. Kæmpe Hansen. Kom nu. 5, 4, 3, 2, 1. Færdig. Stærkt arbejde. Det var fedt. Det var rigtig fedt. Godt kæmpet. Ja, det er fint. Det hele er fedt. Alt er fedt. Efter. Det er godt nok hård træning. Det ved jeg ikke, om det er. Det er det i hvert fald for mig. Vi er i sommeren 2014. Mikkel Hansen er på ferie i Danmark. Egentlig burde han slappe af efter en lang sæson, men i stedet selvtræner han hver eneste dag for at blive endnu stærkere, så han kan gøre forskellen og vinde VM-guld med landsholdet. Pause. Over halvvejs. Stærkt. Hvor er det på kroppen, hvor du synes, at du lige sådan skal sætte ekstra ind? Jeg tror, det er over det hele. Men hovedsageligt snakker vi meget om benene i hvert fald. At jeg gerne vil blive lidt stærkere. Altså rent mand-dueller, dem har man lettere ved at dække i forsvaret, når man er stærk i benene, man er hurtig i benene osv. Og de sidste skridt, man har, især når man kører mand, er det mod mål, eller er det væk fra mål? Er det væk fra mål, så er du sværere ved at score. Virkelig bare presser dig væk, mens er det mod mål. De skubber dig, men du bliver stadig hængende og kan skyde. Det gør en stor forskel i forhold til dit skud, og især kvaliteten af skuddet. Og jeg håber da nu her, når jeg kommer tilbage, og vi starter sæsonen, at jeg kan mærke forskel. Fordi jeg synes tit, jeg kan mærke forskel, om jeg er stærk i benene eller ej. – 27-årige Mikkel er Danmarks absolutte stjerne. Hold den. Og op igen. Langsommere. Han har scoret knap 600 mål på landsholdet, og har allerede været kåret som verdens bedste håndboldspiller. En titel, som han igen jagter. Ja, det er fedt det der. Du regnes jo for at være en af verdens bedste håndboldspillere. Er der stadig nogle muligheder for, at du kan forbedre dig? Masser. Altså, der er altid muligheder for at blive bedre. Og det er ligesom også det, jeg søger efter. Finde nogle nye måder, hvor jeg kan blive bedre. Finde nogle spillere måske endda, hvor man kan føle sig lidt inspireret. Jeg har altid haft den teori, at man kan ikke bare sige, okay, jeg vil gerne have fra ham, og så bare proppe det ind, og så er jeg bare så god, ikke? Man bliver ligesom nødt til at justere efter hvad skal man sige, ens egen spillestil. Hvis jeg bliver lidt tungere, og samtidig bibeholder at være eksplosiv, jamen så vil det helt sikkert komme mig til gavn. Han er jo enormt dedikeret og enormt ambitiøs på sine egne vegne. Også for dem, han arbejder sammen med vegne. Så det er, altså, man kan hele tiden presse ham. Når jeg render rundt her nu, så har du brug for motivation på en eller anden måde til at blive ved med at møde op herude hver eneste dag og træne 1,5-2 timer med en mand, som står og råber af dig, når du ikke gør det godt nok. Og der har du selvfølgelig brug for nogle, nogle minder, som motiverer dig på en eller anden måde. Der bruger jeg måske de her finaler, de sidste minutter af kampene, hvor man ser modstanderholdet juble rende rundt og tænke, nu bliver jeg vist nødt til at træne lidt mere for at komme tilbage og være bedre end de andre. Hold du der.
Er du sindssyg? Hvor gør det næst, altså? Ja, kom. Motivationen er i top, og der bliver gået helt til grænsen. Mikkel skåner ikke sig selv i jagten på at være bedst. Det er jo helst kunsten, at man kan bevæge sig på grænsen til, at du måske får det lidt smådårligt, men og måske får sådan lidt opkastfornemmelse, kan man sige, ikke? Men man skal helst ikke derud, hvor man kaster op, selvfølgelig, men hvis man kan presse sig selv så langt ud, så er det selvfølgelig fint. Kan du mærke, at du er blevet bedre til at presse dig selv? Sagtens. Men det tror jeg altid har været okay til. Efter den hårde selvtræning er Mikkel i Toscana med sine forældre og 2 søstre, for at nå at slappe af inden sæsonstart. Væk fra rampelyset og væk fra al den interesse, der altid er, når man hedder Mikkel Hansen. Jeg tror, det giver ham en helt anden form for afslapning. Til sidst han boede i København, der synes jeg, at det var voldsomt, når bare vi gik der, eller kanalrundfarten ligefrem sagde, nu går Mikkel Hansen deroppe, og sådan, ikke? Altså, så tænker jeg, at han, på den måde har han også noget ro ved at bo i Paris, men han får også noget ro ved, at vi bor i sådan et hus for os selv, hvor der ikke er noget, hvor han skal tænke på, nu er der nogen, der tager et billede eller et eller andet, ikke? Optager du nu? Sluk optag igen. Jeg skal filme sådan, så man kan se, at jeg lister mig ind derovre, og så nakker han. Se, når du filmer. Der er måske nogle gange lidt hård tone, men man skal ikke være i tvivl om, at vi elsker hinanden rigtig meget. Og vi kan virkelig godt lide at være sammen. Jamen, vi er jo alle sammen sådan meget konkurrencemennesker. Der bliver altså gået op i tingene, når vi spiller, så det er alt fra kortspil til brætspil. Og det handler om at vinde, det ved vi alle sammen. Da jeg var lille, der havde jeg lidt svært ved at styre det. Det var meget mere at låse mig ind på værelset og blive tosset, fordi jeg havde tabt i håndbold eller fodbold, eller hvad det nu var. Og ja, der var meget vrede i ny og næ. Jeg synes, jeg er blevet lidt bedre i løbet af årene. Jeg synes stadigvæk ikke, jeg er god til at takle det, men det er trods alt blevet bedre. Siden han var barn, har Mikkel været en udpræget vinder, der hader at tabe. Og det har han ikke fra fremmede. For i familien Hansen har man nemlig aldrig været bange for at slå fast, at det handler om at vinde. Altså, jeg tror måske også, det man har lært i vores familie, det er, at hvis man har nogle talenter, så har man også et eller andet, hvad kan man sige, ikke et krav, men altså man skal prøve at gøre ting så godt man kan. Det gælder om at vinde. Altså dem der siger, at det er taber og vind med samme sind, jeg tror aldrig, de har prøvet at vinde. Du dør jo ikke af at tabe. Men det er ikke langt fra på en eller anden måde op i ens hoved, fordi der er ikke noget værre. Altså, der er ikke noget værre end at se de andre være super glade over, at de har vundet og så videre. Man bliver sådan tændt af egentlig, når ting betyder noget, og kampe er spændende og sådan noget, ikke? Det må være vinteren sæson 89-90, fordi det er fra Norge, og hvor Mikkel han står klar til at skyde på mål, så jeg tror, han har været ude og se sin lille søster spille en miniturnering. Så han er jo ikke mere end 2 år, men lige så snart der var en bold, så var han jo også på en bold. Heller ikke Flemming Hansen var endnu spillet helt ind på Helsingørs hold. Scoringsprocenten var usædvanligt lav, men han nåede dog at score i alt 5 gange. Ja, en af gangene. Kolding var foran 24-17, og det bliver altså 24-18. Vi er jo en håndboldfamilie, og både Helle og jeg spillede håndbold, og det er klart, der blev debatteret meget håndbold hjemme ved spisebordet, og det tror jeg da også, Mikkel han blev sådan lidt motiveret. Jamen altså, han var ivrig og passede sin træning, og lige så snart han så på skole, så tog han ud i hallen og havde aftalt med de andre, der også trænede, og så spillede de fodbold, indtil de skulle spille håndbold. Mikkel var jo ikke sådan noget unikt stort talent eller noget dengang, eller at det var en klub, der havde kæmpe succes eller noget, så det har i hvert fald ikke været det, der trak det, men jeg tror, han synes, det var sjovt. Min mor har måske altid været lidt den rosende, som sagde lidt, hvor var du god og dygtig, og så videre, mens min far måske har været
hvad skal man sige, den lidt hårdere person i det, som siger sådan lidt, men du havde også 2 fejlafleveringer og 3 situationer i forsvar, du godt kunne have gjort bedre, osv. Ikke? Der har altid været en fin balance mellem de der ting, som har gjort, at man aldrig rigtig, hvad skal man sige, stak af og tabte det fuldstændig, synes jeg. I 2005 kom Mikkel på GOG's ligahold efter 2 år i klubben som ungdomsspiller. Nu begynder talentet for alvor at folde sig ud. Jeg kan da i hvert fald huske der, da han var 17, og Carsten Albrechtsen ringede hjem til os og siger, at det går altså ikke med Mikkel, han smadrer træningen. Fordi han trænede med andenholdet. Og vi tænkte, smadrer han træningen? Opfører han sig ikke ordentligt? Det kunne vi jo ikke rigtig forstå. Og siger han, jeg er nødt til at rykke ham op på ligaholdet, fordi han er for god til at spille på andenholdet. Og så tænkte vi, hold da op. Vi synes jo stadigvæk, at han var en lille dreng på 17 år, men det gik jo meget godt. I 2007 vinder Mikkel sammen med GOG sit første danske mesterskab. En afslutning her med håndleden nærmest fra Mikkel Hansen. Fremragende. Får vi den herfra. Prøv at se her. Helt ud. Svinger ham ud til højre, og så kommer underarm og ikke mindst håndled til sidst. Han er altså et stort talent, og de der sådan i hans bevægelsesmønster kan se et eller andet. De kender altså folk, der har fulgt med i håndbold i en stribe over. De har helt ret. Det er Flemming Hansens søn, den tidligere Helsingør-kæmpe. Hver eneste gang, at man leverer en god præstation, jamen, så kan man sige, men han skal vel også være god, når han svarer tidligere landsholdsspiller og så videre. Ikke? Det irriterede mig måske lidt i starten, men efterhånden, jamen, så var jeg sgu sådan lidt ligeglad. Man kan sige, at det var en stor dag den dag, da vi blev præsenteret anderledes. At det var Mikkel Hansens far i stedet for, at det vil jeg sige, det var en stor dag for mig. Efter GOG skifter Mikkel først til Barcelona og siden til AG København, hvor han bliver dansk mester 2 gange mere som den helt store stjerne. I dag spiller Mikkel i en af verdens største og rigeste håndboldklubber, Paris Saint-Germain. Klubben fra byernes by vil være verdens bedste, og Mikkel er blot en af mange verdensstjerner, som er indkøbt for at opnå det mål. Der er snart sæsonpremiere i Frankrig. Efter ferien skal han nu igen vende sig til de mange regler. Der blev lidt forklaret nogle regler i går, om hvordan man var ledes. Du skulle møde op, og hvad man skulle have på, jeg ved ikke hvad. Altså han kommer altså i mit normale tøj, eller mit eget civile tøj, altså. Samtidig skal der bruges meget energi på alt muligt andet end håndbold op til sæsonstarten. Perfect. The same with the smile, please. Vi får taget en masse billeder jo, som skal bruges til merchandise, jeg ved ikke hvad, men det er ikke så spændende for os. Der er rigtig meget ventetid, og man laver ikke rigtig noget. Jeg synes egentlig, at jeg bliver mere træt af at lave ingenting, end at lave noget fysisk, så jeg vil egentlig hellere tørnes rundt udenfor og svede som en sindssyg. Okay, cool. Last one. Last one, please. Smiling or? Not smiling, please. Okay. Der er mange flere ting, altså blandt andet her nu, medier og sådan nogle ting. Jamen, da man var lidt yngre, og man bare spillede yndlingehåndbold og så videre, der kunne man ligesom bare koncentrere sig om at spille håndbold, hygge sig med det, ikke? Jeg tror også mange, som sådan går fra U-landshold til A-landshold, de også finder ud af, okay, sådan en slutrunde, den bliver væsentligt hårdere, når man skal snakke med den ene og den anden og den tredje. Altså, der er stor forskel på, at man hver dag skal ned og svare på spørgsmål, og tit er det jo de samme spørgsmål, man konstant skal svare på og sidde og virke interesseret i det. Så det kan godt være hårdt at skulle sidde og svare på 30 af de samme spørgsmål konstant, og så sige, ja, det var rigtig godt, jeg synes, vi spillede rigtig godt, så videre. Men sådan er det jo. Altså, vi vil også gerne have, at folk følger med, og vi vil også gerne have tilskuere til kampene, og så videre. Så man må give lidt af sig selv. Presset på alle i klubben er stort. De stenrige ejere fra Katar har høje forventninger og har samlet et hold af nogle af verdens allerstørste stjerner. Og selvom holdet vandt den franske pokalturnering sidste år, så glippede mesterskabet. Og hverken Mikkel eller resten af spillerne har endnu leveret på det niveau, klubben og omverdenen kræver. Værste følelse i verden er, at man har potentialet i hvert fald til at levere på topniveau, men ikke rigtig gør det.
det er en mærkelig følelse, når man går hjem fra en kamp og har tabt, og egentlig synes, man har et væsentligt bedre hold, men det fungerer bare ikke for os. Så den følelse gik man hjem med tit sidste år, synes jeg. Det er en meget frustrerende følelse, så det... Ja. Jeg bliver nærmest helt irriteret, når jeg står og snakker om det. Hvis du ikke kan spille under pres, så spiller du heller ikke her. Altså det her, det skulle være flagskibet for fransk håndbold. Så hvis man spiller her, jamen, så er det ens betydende med, at man skal vinde titler, og man skal vinde hver gang. Tu me regardes pas, hein, forcément. Tu me regardes pas là. Naturel. On la refait encore. Selvom Mikkel er en stjerne i Paris, så kan han stadig være sig selv i storbyen, hvor han langt fra er så berømt som hjemme i Danmark. Derfor nyder han også byen på en anden måde. Paris har meget at byde på, og jeg synes lige meget hvilken slags menneske man er, så har det noget at byde på, og det synes jeg er en vigtig ting altså. Jeg synes ikke, når jeg har været her i 2 år, jeg synes overhovedet ikke, jeg keder mig i forhold til, at jeg synes hele tiden, der er nye spændende ting, som man kan komme ud og opleve. Når du går ned ad den samme gade 10 gange, jamen, så vil du opleve 10 forskellige ting. Du vil få nye fokuspunkter i forhold til en ny flot bygning, en ny flot baggård, man ikke lige har set, som er helt lille smuk. Alle mulige forskellige ting, som man aldrig lige har lagt mærke til. Måske en eller anden butik, eller et eller andet mærkeligt, som lige pludselig ligger der. Det er en meget spøjs ting, som jeg ikke synes, man ser i særlig mange byer i hvert fald. Salut! Ça va ou quoi? Je demandais qu'est-ce que c'est que ça, hein? Ouais. Depuis ce matin. Ouais. Men det er jo en fed baggård. Ja, det er meget hyggeligt. Vi sidder også nogle gange hernede og slapper lidt af. Med en bog eller noget. Det kan man jo altid få tiden til at gå med. Og så er der de der farver deroppe også. Ja, jeg ved sgu ikke lige, hvad det er, der foregår. Men de synes nok selv, det er smukt. Og der er en masse hyggelige mennesker, der bor i opgangen, og en dame, vi har dernede, som tager imod post og ting og sager, som der bliver sendt til dig og så videre. Så det er faktisk utrolig sød. Og altid meget snaksalig, kan man sige det sådan. Det kan godt lige være lidt, altså har man haft en dårlig dag nogle gange, jamen så er den lidt hård at komme hjem til hende og skulle snakke om det ene eller det andet. Men omvendt, altså det er også meget befriende på en eller anden måde. Ja. Så det er hyggeligt nok. Hvis du sådan, som mor skal prøve at sætte ord på din søn, hvem er Mikkel så? Mikkel, han er sådan loose og afslappet. Og det tænker jeg måske kan også godt betyde lidt i forhold til det der pres, han lever under, fordi det er han egentlig bare. Han er egentlig sådan bare loser, og det er ikke noget med, at han har rigtig, rigtig fantastisk mange venner, men dem han har, de er sådan meget tætte, og de laver ting sammen, hvor de stoler på hinanden fuldstændig. Som sidste forberedelse til sæsonen tager Paris Saint-Germain til Katar. Det er her klubbens ejer holder til. Her skal den sidste skarphed findes. Og for Mikkel er det samtidig en god forberedelse til VM. Forholdene her er perfekte. Altså, der bliver ikke brugt nogen unødvendige kræfter. Egentlig skal spillerne vente i hotellets forhal, så de kan blive transporteret sikkert til træning. Men til trods for den bane hede, svigter Mikkels tålmodighed, og han går igen sine egne veje. Ja, hvor varmt er her nu, Mikkel? Ja. Hvor varmt er her? Det ved jeg ikke. En 40 grader eller sådan noget. Så forholdsvis. Ciao, bacalao! Så det er forholdsvis varmt. Men jeg havde sgu ikke tålmodighed til at sidde og vente på de åndsvære golfvogn. Det er fint nok, så er jeg jo nærmest varm,
når vi starter træning om lidt, jo. Behøver jeg ikke lave alt det opvarmning, vel? Kan jeg bare gå direkte ind og køre på? Sidste gang var det seriøst 50 grader, ikke? Der lå der altså bare folk sådan i hvidt kluns ordnet ukrudt, ikke? Når man kom kørende forbi i den der golfvogn. Nej, hvor virker det bare forkert, altså. Hvor var det bare en dårlig følelse, man havde, når man kom kørende forbi der og skulle til træning. På turen i Katar arbejder klubben intens med alle verdensstjernerne. Med spillere som Luc Abelot, Daniel Narcisse og Mikkel skal det være i år, at klubben får succes. Allez, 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 allez. Allez, balance les bras, allez. J'ai vu un autre Michael Hansen. Je pense qu'il a beaucoup travaillé cet été. Je pense qu'au niveau de la course, on a fait les tests physiques hier. Il est le premier en endurance. Donc Mickey physiquement a beaucoup travaillé. Donc ça prouve pour lui l'ambition et les objectifs pour lui cette année où Mickey a envie de gagner tous les titres. Selvom træningen er intens, viser Mikkel overskud. Så vil jeg sige anglais? English. Here. How are you? Thank you. Sorry on the 2015 World Championship. For the World Championship, it's difficult to tell because we've just changed the coach. He's made some changes and we don't have a lot of time, so... C'est trop bien. Yep. Ah, j'ai deux petits. Best in the world or... Nicolas Karabatic. And juste en dessous, Michael Hansen. Mais Michael Hansen est beaucoup plus jeune aussi. Voilà, donc, mais ça va aller. En français? Oui. Quand tu joues à PSG, c'est un club avec ambition, tu sais. Si tu gagnes pas, c'est pas bien. Et pour ça, c'est facile à dire. Cette saison, c'est pour le titre. Je crois que tout le monde ici croit que c'est possible. Et moi aussi. I teorien nogle gange er det jo, i hvert fald i håndbold, idioti den måde, man gør det på, ikke? Fordi at, altså hvis du ved, der ikke kommer 7.500, hvorfor skal du så spille i en halv, hvor der er så meget, hvor der er plads til så mange mennesker, ikke? Hello? Er der igen ikke nogen... På det danske landshold har du en fremtrædende rolle. Hvordan er det her i Paris Det er det samme med at sige. Når der er så mange stjerner, jamen så bliver der gået til den, så når man får en på låget, jamen så må man jo give en igen. Bliver man så tryne lidt, jamen så bliver man den der, som, okay, hvis vi giver ham en på lampen, jamen så tager han det lidt stille og roligt over. Der handler det måske om at vise det modsatte, at man måske giver igen med et par procenter mere. C'est pas grave. Hey, hey, hey. You like? Hej, jeg hedder Luc. Hej, jeg hedder Luc. Jeg hedder Luc. Ja? Jeg Yes. hedder... Quoi? Hedder... Luc. Jeg hedder Luc. Hvordan går det? Ja, c'est trop difficile. Comment ça va? Hvordan går det? Altså, kemien, ikke? Altså, hvis den ikke er der, jamen...
Hvis man ikke på en eller anden måde kan lide dem, man spiller med, jamen, så tror jeg heller ikke, man er lige så villig til at ofre sig for hinanden. Ikke dermed sagt, at vi alle sammen skal være bedste venner og skal hjem til hinanden og spise hele tiden osv. Men omvendt, hvis man kender en rigtig, rigtig godt, jamen, så ved man ligesom, hvilke knapper man skal trykke på for at få ham op på 100%, når han står lige ved siden af dig. Man skal jo ikke ændre på sig selv for at være der sammen med alle andre. Selvfølgelig nogle gange skal du gå en lille smule måske på kompromis i forhold til, hvordan man er alle sammen, og hygge sig lidt med nogle mennesker og så videre, som man måske ikke passer super godt med. Men det store billede synes jeg ikke, at jeg i hvert fald ændrer mig så meget som person. Jeg er som jeg er, og så må man ligesom acceptere det. På en fridag fra træningslejren tager Mikkel på galleri sammen med holdkammeraterne Luc Abelot og Robert Gunnarsson. Hallo. Merci. Den danske håndboldstjerne er fascineret af kunst, og han samler selv på malerier. Very beautiful. På galleriets kontor finder han et værk af den britiske kunstner Damien Hirst, som særligt vækker hans nysgerrighed. Derfor henter han ven Luc Abelot, så han også kan se det. Mira, es increíble. Yo me gusta mucho eso. Sí. Shall I turn the light on so you can see the color? That would be great. Mira, los colores. This is oil on aluminum. It looks like. You can see, yeah, it's oil on aluminum. And he has a big brush, like a horse tail. Yes. Yeah, I can see because otherwise. You see completely different from different directions. See? Og klart det fedeste, synes jeg. Eller, jeg synes i hvert fald, det er ret sejt. ¿Quieres el mismo? No. El mismo. ¿Sí está? Sí. ¿Te vas a comprar o qué? No, te hago el mismo. ¿Te hago el mismo? Vale, ahora tú empiezas. Vamos. ¿Ja? Jeg synes, det er flot at bo med kunst og så videre. Det er flot altså, det drager en lidt på en eller anden måde, og det sætter nogle tanker i gang i hovedet på en, ikke? Altså, når du kigger på forskellige værker. Red is gonna be a hardcore color for me today. Altså, det bliver fuldstændig i hegnet der. Det bliver ret grineren. Pressetjenesten for Paris Saint-Germain er med på turen. De aftaler med galleriejeren, at stjernerne skal prøve at genskabe et af galleriets hovedværker. Det er ikke lige fordi jeg sætter mig ned derhjemme og chiller med det her. Jeg er bedre lige at kigge på det, lad mig sige det sådan. Jeg er rimelig sløj, tror jeg også. Og prøver at springe ud lidt mærkeligt. Og prøve at bytte lidt om på, hvad der er normalt der. Hvad skal det forestille? Jamen, det ved jeg faktisk ikke helt. Det gider jeg ikke snakke om nu. En mand, der har bananer i hånden, eller andet, altså, hvad fanden? Jeg ved ikke, hvad fanden der foregår, altså. Det er virkelig godt, det her. Det er jo ikke engang fordi, at det var så dårligt i starten. Det var faktisk udmærket i starten, men man skal bare lige vide, hvornår man skal stoppe og finde ud af. Fordi nu fucker det fuldstændig op. Er der det sløjeste, jeg længere ser, altså. Og jeg bliver simpelthen rasende, når jeg er dårligt til sådan noget her. Jeg vil gerne lave noget ordentligt, jo. Ej, det er mærkeligt. Ja, månen, og vi har det hele, mand. Hold kæft. Det er taget lige ud fra en dårlig film. Hvilke savn er der i forhold til det liv, som du lever nu? Men der er jo mange ting, ikke? Altså man kan sige, allerede fra du er ret ung, jamen så bliver du nødt til at sige nej til diverse fester og alle de der ting, som så mange andre de tager til, ikke?
Så man kan sige, altså selvfølgelig er der nogle afsavn. Det her med, i forhold til, at man ikke ser sin familie så ofte, i forhold til, at man ikke ser sine venner så ofte, i forhold til sådan nogle ting. I forhold til, at man måske ikke kan leve måske lige så frit som så mange andre, og tage hjem, når man har lyst, og alle de der ting. Men igen, altså jeg laver, hvad jeg elsker, og som jeg har det sjovt med. Selvfølgelig lige nu, vi træner forholdsvis meget 3 gange om dagen, jamen der er du rimelig presset, og det vil være hårdt, hvis der ventede en familie derhjemme, som ligesom havde en forventning om, at man også skulle præstere der. Men heldigvis er jeg en ung fyr, og det er ikke startet det der endnu, men man kan sige, det tror jeg ikke er noget problem, det kommer helt af sig selv. Ja, fordi det kan jo være svært at få det hele til. Nå, men jeg tror også, det handler om prioriteringer. Altså, lige nu, der er, hvad skal man sige, så heldig, eller hvad man nu siger, at der kan jeg bare fokusere fuldstændig på håndbold, og der går alle kræfterne til det. Men altså igen, så er det heller ikke hårdere at skulle træne 3,5 timer om dagen. Altså, der er mange andre, som arbejder fra 8 til 4. Det er også forholdsvis hårdt. De kan altså sagtens leve deres familieliv, så jeg tror heller ikke, det skulle være noget problem for mig. Mikkel er kommet godt i gang med sæsonen med Paris Saint-Germain. Han er på vej tilbage i absolut topform, og selvom holdet stadig ikke når det niveau, alle forventer, så er der fremgang fra start. Lige nu er han hjemme i Danmark og sidder på et hotel i Hvidovre og venter på den nye landstræner. De skal have deres første snak om Mikkels spil og rolle på landsholdet. Så jeg har nogle omkring det her, den her Barca-situationen, hvor det kommer med indløb. Altså jeg har kigget på okay, så er du frem. Du er klar, men det som jeg har sagt, vi har ikke behov for, at du kommer alt for tidligt frem. Du er bare klar. Jeg står på 9 meter. Forstår du, hvad jeg mener? Altså, ja, lige præcis. Det er ikke bare tonser frem. Ja. Gudmundur Gudmundsson er detaljens mand, og han forsøger blandt andet at udvikle Mikkels spil i forsvaret. Det er et område, som kan blive afgørende til VM. Så står du uden bold, hvis du ikke kommer frem. Så jeg vil, at hvis det er sådan... længere frem. Ja. Jeg siger bare, hvis han kommer ikke så langt, hvis han kommer bare ind her, det sker ofte. Ja, den ligger mellem 3 og 4. Ja, præcis. Og så skal du komme ud. Han er en af verdens bedste bagspillere. Det er uden tvivl. Han har utroligt godt skud. Skud fra gulvet, hopskud og så videre. Men han jo afleverer bolden fantastisk til sine medspillere. Og det er ligegyldigt om det er vendebold til fløj, eller det er diagonal pas til den anden fløj på den anden side, eller ind til stregen. Det ser man ikke hos mange spillere i verden. Altså, det er han bedst i. Topscorer ved VM i 2011 og kåret som verdens bedste. Et par skader har lagt en lille smule dæmper på hans spil. Nu er han skiftet til det franske, men en forrygende start på den aktuelle sæson er han ved at nærme sig det niveau, hans talent dækker til. Brøndby, giv en stor hånd til Danmarks nummer 24, Mikkel Hansen! Det er ikke en nem situation at være i som spiller. Det må man bare sige, at når han har hele nationen på sine skuldre, men Mikkel har forbedret sig nu. Han er meget bedre nu i det her sæson end i sidste sæson. Og det er meget vigtigt for dansk håndbold. Som forsvarsspiller, som angrespiller, han er hele tiden på vej nu op. Og på den måde jo hjælpe det landsholdet. Han også udviklet sig som menneske og som en spiller, som tager ansvaret på holdet og så videre. Så det synes jeg er meget, meget vigtigt. Det er en fantastisk, hvad skal man sige, oplevelse at repræsentere sit land. Det kan vel ikke blive federe, og en masse mennesker, som forventer en masse.
der er ingen tvivl om, efter de resultater, vi har lavet de seneste år, jamen så er der forventninger, og med forventninger, jamen så er der et pres, ikke? Landsholdet møder Litauen i en træningskamp. Mikkel beviser endnu en gang, at han er en afgørende faktor på det danske landshold. Danmark vinder kampen med 10 mål, 31-21. Mikkels udvikling, både fysisk og teknisk, giver landsholdet forstærket optimisme frem mod VM. Men selv er han stadig ikke helt tilfreds. Nu må vi jo selvfølgelig hjem og se på, hvad vi kan gøre bedre næste gang, ikke? Men det ville da helt sikkert have været bedre at vinde med 15 efter min mening i forhold til respekt for de andre hold. Og også de her gutter, altså næste gang, når de skal forberede kampen, så tænker de kan komme i Danmark i år. Inden halvleg er vi trods alt kun ned med 4 og så videre, ikke? Det havde været lidt noget andet, hvis de bare var blevet ræst over med 15. Nej. Familien Hansen følger som altid tæt Mikkel, når han spiller i Danmark. Du er lidt lille her. Ja, det er jo første gang i lang tid. Tillykke for sejren, det var fint. Er I gang? Ja, jeg vil gerne have vundet større, men sådan er det. Mikkel, vil du ikke lige skrive her, jo. Og så et hurtigt billede? Jo, nu kommer jeg for sent på grund af dig. Nej, det er okay. Det er okay. Lige meget. Er det lige meget? Hun sagde ikke, at du var den største fan i AGK. Det er jeg sgu glad for. Værsgo, lad os skrive det billede. Det gør vi. Det er meget motiverende, at en masse små børn, de vil stå og vente 1,5 time på din autograf efter en håndboldkamp. Det er da meget motiverende, at man på en eller anden måde kan være en rollemodel for dem. God aften. Jeg kan da godt huske, da jeg stod, da jeg var 10 år gammel eller et eller andet, og jeg var ude enten at se fodbold eller håndbold, og man ville have en autograf. Altså det betød da rigtig meget for mig som person, at de lige havde lidt overskud lige til at skrive en autograf og sige hej eller et eller andet. Så det har jeg jo selv prøvet lidt at give videre, ikke? Altså, og ligesom tage mig den tid. Altså for mig betyder det jo ikke noget, om jeg er hjemme klokken 8, eller om jeg er hjemme klokken 9 søndag aften og spiser aftensmad efter en kamp. Så hvis jeg har gjort 100 børn gladere, jamen så er det værd. I januar samles landsholdet i Aarhus for sidste gang inden afrejsen til VM i Katar. Sæsonen er gået næsten præcis som han har ønsket. Paris ligger nu nummer 2 i den franske liga og i Champions League. Og Mikkel er med i alt 148 mål, klubbens suveræne topscorer. Det ligger nok lige at starte med lidt åndbetændelse. 2015 har været super indtil videre. Så vidt som til, at klokken er 14. Jeg vil gerne på herrelandsholdets vegne byde jer velkommen til pressemødet. Jeg tror ikke, man skal lægge for meget i alle de her træningskampe. Men man har trods alt de sidste 5-10% med, når man spiller de afgørende kampe kontra de her træningskampe, hvor folk måske holder lidt igen. På landsholdet er Mikkel også den store stjerne. Som altid er det ham, alle vil have en bid af. Og det er ikke noget, han nyder, selvom pressechefen forsøger at sikre, at alle medier får deres andel. Så er der Aarhus. Hvad er det? Stiftstiden? Det er ikke mig, der er ekspert. Det er ekspert. BT, det er... Jeg ændrer det her nu, der. Ja, det gider jeg ikke. Jamen, jeg snakker aldrig med det. Nej, det er fint. Det er ikke. Så er det sådan... Det gider jeg simpelthen ikke. Hvorfor siger du det ikke bare til dem, når de kommer? Det gider jeg ikke. Jamen, jeg gider ikke. Jeg gider ikke. Det er også folk, det er som en publikum. Er du færdig med det? Ja, hvor er du fra? TV2. TV2? Jeg har bare lige 5 skarpe. Det er sådan 5 skarpe? Det er til net. Det er til net? Ja, der er ikke noget pisse. Det er sådan lidt... I skal være kloge og hver især 5 hurtigt omkring turneringen. Og lidt omkring jer selv. Mm-hmm. Mikkel Hansen. Hvilke 4 hold tror du, der når semifinalen? Ud for, at du tager jer selv som det ene. Formentlig også Spanien, Kroatien, Frankrig. Så er jeg rigtig kedelig. Helvede, det siger de alle sammen. Det er ikke engang løgn, det siger de alle sammen. Og der kom Mikkel Hansen.
Gik direkte på Andreas Nielsen. Og bolden bag Appelgren. 23-23. Jeg var bare til fri i dag, så man går over på Aarhus og kigge. På Aarhus? Ja. Hvorfor ikke? Ja, lige nu der har Michael Kvier med udstilling over. Det er jo super. Nej, jeg vil faktisk rigtig gerne over. Okay. Men det er som om, vi ikke rigtig har fri nogle dage. Jamen, jeg synes nemlig heller overhovedet ikke, at vi har tid til noget smæs. Mikkel spørger landstræner Gudmundsson og får lov til at gå på Aros. Her har Michael Kvium en udstilling med titlen Fools, der appellerer til Mikkels nysgerrighed og intellekt. Som der også står på introduktionen, at vi alle sammen på en eller anden måde er et fjols. Eller har et fjols gemt. Et fjols gemt i os. Det er meget sjovt med sådan nogle her billeder i forhold til den tid, der er nu, hvor alle de prøver at vise deres perfekte liv og så videre, at han så kommer, eller at han er meget fremme og vise, at det er måske ikke det perfekte liv, vi alle sammen har. Men vi er jo meget gode, i hvert fald i øjeblikket, til at vise os frem, som om vi har det perfekte liv alle sammen via de sociale medier, ikke? Nej, men der er godt nok nogle af dem, som er, altså ikke er sådan særlig karakteristiske for, hvad han faktisk har lavet tidligere, var. Nej, men altså sådan noget der, hvis du ikke vidste, det var ham, ville du så sige, det var ham, når du så det? Nej, jeg var over i det. Lige nok det. Det er jo det mest normale ham. Ja. Det bliver tit måske lige lovligt dystert og mørkt i forhold til, men indtil videre har jeg i hvert fald ikke selv noget derhjemme. Det er også tit blikket i øjnene på de der halvhyggelige portrætter, han får afsted, ikke? Mikkels rejse mod VM er ved at være slut. Sommerens hårde arbejde har givet pote, og i løbet af efteråret har han fundet tilbage til sin absolutte topform. Nu gælder det blot om at vinde VM. Så der er ingen tvivl om, at der kommer til at være rigtig knald på dernede. Så det bliver svært, men også muligt, og man skal tro på det. Hvis man tager herfra og tænker, jamen det kommer ikke til at ske, altså, så er der altså lang vej, ikke? Så rent mentalt handler det om at tro på, at man kan vinde det her. Jeg tror også, hvis alle tingene de flasker sig for os, jamen, så er vi helt klart også et bud på at vinde. Så er vi helt klart også et bud på et af de hold, som kan vinde VM.